verdens stærkeste chili nu. Nej. Chili sauce. Chili sauce. Fuck, det er klamt. Jeg kan ikke klare det. Nej, det kan jeg heller ikke. Okay, 3, 2, 1. En anden mand! Så skal du. Okay. Oh. Hvis I vil vide, hvad vi tog. Gårdspæmmer. Okay. Jeg kan se en lille. Okay, det gør vi aldrig igen. Jo, vi gør. Det bliver vi nødt til. Ja. Vi ses. Vi skal lige have.